Det er mit nye legetøj. Jeg ved godt, det ser meget, meget dumt ud, fordi jeg har et lille hoved. Og solbrillerne er store, som du kan se. Men jeg ved det ikke, jeg elsker bare sådan noget legetøj. Desværre er der mange skyer i dag, og det er ikke specielt varmt. Så jeg har taget en trøje på, for at kunne køre som cabriolet. Det kan være, jeg lige skulle... det rører ind. Føj. Kraftedeme, mand. Det rører ind. Så må vi lave knakkertricks. Ja, sådan der. Der får vi den rykket ned igen. Amerikanske flag over det hele. Jeg skal lige vende mig til at have solbriller på. Det hele bliver lidt mørkere. Folk tænker, hvad laver ham der med de der kæmpe solbriller? Jeg tror faktisk, det er lidt for varmt til at have trøjen på. Jeg skal lige prøve at give dem lidt afstand, så vi kan give gas. Så er der plads. Er der ikke det? Ja. Jeg skulle lige tjekke om den optog. Yep, vi cruiser. Det er det vi gør. Vi cruiser. Det er sgu hyggeligt. Gå ind til Mustang. Skal vi høre, når han accelererer, hvordan lyden kommer bagfra. Jeg håber, han accelererer kraftigt. Det kan være, hvis jeg trykker. Og han gider at gøre det kraftigt, fordi ja, jeg tror, han accelererer kraftigt nu. Nu tænker han sikkert. Please, han gør det kraftigt. Kom nu. Du har en Mustang.
Kør. Ja. Det var ikke kraftigt, men lyden er fed. Pis, man. Jeg må ikke lave en uvending. Fedt. Kom nu! En hjemløs veteran, det er sygt. De er alle de der veteraner, jeg har set så mange hjemløse veteraner her. Sjovt, de går ud i krig, og så kommer de hjem og bliver psykisk syge, og så kan de ikke arbejde eller noget som helst. Fedt. Godt værk. Godt og perfekt at kæmpe for sit land. Hvis man kan kalde det det. Jeps, der gælder ingen regler i USA. Vi gør bare som vi har lyst til det. Ja. Og der er julespænd af det hele. Og braveren bagefter. Der gælder ingen regler. Reglerne gælder ikke for mig, du. Jep. Kører sgu også bare over for rødt. Det gør jeg sgu. Jeg står plads. Nej, det er fordi i USA, der er det faktisk lovligt at køre over for rødt, hvis der ikke er nogen biler. Så gør man det bare. Jeg fik et chok, men det er bare helt normalt. Det kan være, at jeg skulle tage kappen op, sådan så se hvordan det er. Når jeg går ind til siden, så tager jeg kappen op. Kan jeg lige der, du? Jep. Så har vi kappen op, du. Skal vi sætte den i park? Sådan gør man. Sådan, du. Det er så smart med de amerikanske biler, at de ikke dur sin skid. De er så high-tech. Der er en Camaro, den er fed. Jeg vil så meget hellere have lejet en Camaro end en Mustang. Men der var ikke nogen ledige. Der var ingen af dem ledige. Sounds good. Yep. Så kan vi lige også ruden bag i. Det vi gør. Army Ameritrade. Como de la Arena. Camino de la Arena. Tror de hurtigt eller hvad? Tror de hurtigt eller hvad? De er ikke hurtigere end mig, mand. Det er de ikke, mand. Det er mig, der er den hurtigste. Rigtig pattebarn, ikke? Ja. Så kører vi stille og roligt. Nej, den der grønne Ford, der var før, den er meget federe. Det er en GT. Det er ikke en standard en som den her. Så den har en meget federe lyd. Bjerge. Der er bjerge over det hele. Sindssygt kraftig acceleration. Det er helt vildt.
Man er næsten bange for at trykke på speederen. Dem. Kom nu. Så sprøjter han vand på mig. Okay. Sådan man kører bil. Tror jeg bliver ked af det, når jeg kommer hjem og skal køre min egen. Ja, så skal han også. I min egen lille langsom Mazda. Så Mazda er 10 gange så behagelig som den her, men hvad hedder det? Den er ikke lige så hurtig. Det betyder rigtig meget, at den er hurtig. Wow. Det er sgu mørkt i dag, synes jeg. Det er gråt og kedeligt i forhold til, hvad det plejer at være. Gråt og kedeligt. Jeg har jakke på, folk går rundt i bar overkrop. Ægte pakistaner, mand. Ægte pakistaner. Ægte pakistaner. Det er en stor tunge bil. Det er sådan, når man har kørt sådan, hvor du accelererer og stopper, så synes jeg, man får det lidt sådan, bliver tung i hovedet bagefter. Det er ikke behageligt på nogen måde at gøre det. Jeg forstår godt, hvorfor de gamle mennesker ikke gider at have hurtige biler, men mere luksus. Så bliver det lyst igen. Den er godt nok forvirret, den der fugl. Dødt.